if it's the last thing I'll ever do. But now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. God dag alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til 4. episode af Captive Minecraft. Sammen med Kasper. Hej Bisse. skal vi lige nævne, hvad det var, der skete sidst? Jamen altså, hvis I ikke har set det, så er vi jo endt i den dårlige situation, at vi faldt ned i det store hul, vi var kommet til. Og så er du klar til at joine, hver? Ja, så klar. Vi skal bare skynde os, at... blok med skjold. Ja, blok med skjoldet. Er du klar? 3, 2, 1. Jeg joiner. Jeg joiner også. Skjold! Ej, der er for mange! Blok! Blok! Jeg blokker. Er vi i live? Hvor er det fedt! Blok op, pisse! Nej, vi overlever. Jamen, vi skal have lyst det op. Jamen, jeg har fakler. Åh, du har fakler. Hvordan gjorde du? Bad creeper! Et liv! Nej! Jeg nåede lige at blokke med skjoldet. Er du gal? Hvor er det vildt. Åh, nej, skelet! Åh! Hvor er det vigtigt. Ej, hvor er det vigtigt. Åh, creeper! Pisse! Thor! Det er jo creeperne, der har reddet os. De kommer jo derfra, Bisse. Hvor? Nej, Bisse, hvad er der? Bisse! Ved dig. Hvad var I? Hvor ser du, de kom fra? Ja, de kommer jo der fra de mørke øer derop. Oh. Vi skal op og lyse derop. Ja, klarer du den? Ej, og der er noget græs her, det snupper. Åh, god idé. Hvor er det, hvis det er... Åh, pas på, creeper. Ej, det er teamwork, Bisse. The evil forces strikes again. Der er noget clay der. Skal jeg tage den endermand her? Ja, jeg kan se en kist. Kan du? Vi kan tage den, men der er også en creeper. Kom endermanden ned til mig. Den er her. Hej. Jeg kan bare høre endermanden. Heldigvis er den død nu. Ej. Hej. Lol, der er en creeper spawner, det er jo det. Er der? Ja. What? Jeg har nakket spawneren. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor de hele tiden kom. Okay, jeg tjekker kisten. Jungle sapling. Vi skal op nu. Jeg tror, at... Okay, ved du hvad? Jeg laver lige en vej sådan op. Jeg tror til vores bedste bud, at det er lige at gå op med vores ting, og så gå ned igen og mine tingene. Ja, for der er jo virkelig meget guld her. Sneaky creeper! Jeg kunne bare høre det her. Den kommer ned til dig. Døde den? Nej, den er der. Nå, de står dernede. Okay, er du gal? Jamen, det er godt nok en action-packed start, det her. Ja, er du gal? Ej, det havde jeg altså ikke forventet, at det ske. Nej, at vi overlevede det der. Ja, det forstår jeg heller ikke. Så forstår jeg bedre, hvorfor der er så mange creepers lige pludselig. Okay, nu skal vi bare få den på en rigtig god titel. Vi er bare sådan, vi overlevede! Ja, whatever. Jeg tror, der er en zombie spawner. Nå, men jeg... Skal du med op, eller hvad? Jamen, jeg tjekker lige, om der ikke er en zombie spawner, fordi... Okay, jeg går i hvert fald op med saplingen, så kommer du bare. Det er en god idé. Det er så vigtigt med det sapling der. For lige få den plantet eller bone meal ud den eller et eller andet. Ja, ja. Det bliver vi nødt til. Jeg har i hvert fald en del bones efter det der. Er du, ja, også mig. Er du galt, det var intens. Ja, jeg har også skulderødder, hvis det er. Og så har jeg vist fundet det nye sted, vi skal komme ned. Super. Oh my god. Hvad er det næste ellers, vi kan gøre? Fiske. Fiske. Nej, det er nok... Jeg counter bare fiske. Skal du med op og fiske så, eller hvad? Ja, jeg skaffer også lige noget kul. Nice der. Okay. Jamen, det gik faktisk meget bedre end forventet. Hvordan kom du op, sagde du? Jeg har lavet sådan en vej. Har du? Ja, ja. Du burde bare kunne sådan gå med trapper og sådan noget. Ja, det skulle lige være, hvis jeg overlever det her. Fuck. Jeg lige hurtigt kom ned og viste det. Jeg var ikke nået så langt op alligevel. Det er mere på grund af de zombier og sådan lidt. Er det ikke noget med, der er en æderkop her? Jo, det er der også. Hey Bisse, her. Nice. Den bare gemmer sig bare ind i borgeren. Nej! Jeg tog lige hoppet ned. Det gemmer sig bare ind.
Min sværken gør også lige stykker. Det er træls. Ja, det er faktisk ikke træls. Var det iron? Jeg ved ikke, jeg har 43. Nej, det var sten. Jeg har 43. Det var sådan, at folk tænker bare, hver gang vi nævner sten, så griner vi bare begge to. Ja. Det er dumt. Ja, det er vist også bedst tip for at blive hos os. Ja, det er... Der er svampe. Vi kan ikke bruge dem til noget, kan vi? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Det kan vi ikke. Og hvis det er, så kan vi bare kigge under mine fødder. Det er så bare sig selv. Det er ulækkert. Det er pisseklamt. Så det... Ja, hvad? Så fik man også det med kun Captain Minecraft. Jeg kan stadig høre, hvad du laver der. Der er garanteret diamonds dernede. Ja. Hvad så? Ja, det er sgu da ikke. Det tror jeg da. Jeg er sikker på det. Hvad så, hvis det er uden for World Borderen? Det er det ikke. Og nu giver vi en pickaxe i stykker. Godt gået. Ja, vi smutter vi faktisk næsten op. Vi fik ikke nogen gule blomster, vel? Nej, jeg fik en rød. Der er en creeper. Jeg skider lige meget i bukserne hver gang. Ej, mere zombie. Der er bare mere zombie. Der er mere zombie. Ej, for kan vi egentlig ikke snart komme og hen til det der latter der? Der er ikke et orange monument, vel? Jo, det tror jeg. Nej, men det kan vi ikke endnu. Det kan vi ikke endnu. Nej, fordi det har vi jo masser af. Eller hvad? Jo, her. Limestone clay. Light grey. Vi har masser af orange. Jamen, det er det, jeg prøver at se. Clay. Green. Ej. Vi kan ikke. Der er ikke en, der hedder orange. Ej, det ville også være fornemt. Ej, det ville måske også lidt. Men igen, rød, den var da også nem. Ja, det var den. Så kan vi ikke rigtig bruge det røde, vi har fået. Nej. Den blomst her. Det var sgu ikke det værd. Whatever. Vi skal have plantet der. Ikke noget iron? Hvad? Det har vi da masser. Men kan man godt plante jungle saplings alene? Ja, det kan du sagtens. Sådan, at der kun er én? Ja. Mener du det? Ja, ja. Skal de ikke være fire sådan to gange to? Nej, overhovedet ikke. Ja, det havde helt... Jeg troede kun, det var de store, man kunne få. Det er helt glemt. Skal jeg tage det? Ja, du når, hvor det var. Så skal vi lige se. Hvorfor er du ikke vokset nu, baby? Baby. Jeg skal nok stoppe. Jeg synes ellers, det var meget smukt. Smukkere end de andre versioner, jeg har hørt. Inklusiv den originale, tror jeg. Ja, same. Jeg mener hvad? Hvad? Okay, vi skal have de her saplings igen. Det er pænt vigtigt. Ja, træet ligger derinde. Okay. Måske en bare bedst. Har vi ikke flere skole? Jo, jeg har nogen her. Nej. Hvad laver du? Så hopper de. Jo, de skal også have et bad i gang imellem. Ja, det skal de. Det skal de da. Kan du bare vokse? Der er stor og stærk. Altså. Ej, vi kan sådan stå herinde. Ej. Stå lige herinde. Hvad skal vi bruge det her til? Jeg tror bare, det er for at komme nemmere op og ned. Så behøver vi ikke bruge den her vej. Ja. Yeah. Det ved jeg ikke. Der er en kiste deroppe. Jeg har slet ikke set det. Åh, det lægger vi også snart til. Nej. Skal vi fiske? Nå ja, det kan vi gøre. Jeg har en spand. Ja, det er jeg også. Vi laver den lige større, bare for at være sikker. God idé. Skal vi lige lave sådan en bed, vi laver bare hele vejret til. Vi skal have en luksussø. Jeg tror det er bedre, hvis vi viser. Hvis vi lige gør sådan her. Hov, ikke sådan der. Jeg skal, du ved, lave det sådan til et lag. Så typisk dig. Så smart. Åh, ikke den der, vel? Nå, jeg er smart. Det var det, jeg mente. Ja, ikke? Jo, det var jo. Nu skal vi lave fuck det op. Sådan der. Så kan vi grave ned. Diggy hole. Digging af... Af et eller andet. Ja. Har du lavet fishing rods, eller skal jeg gøre det? Jeg har ikke lavet noget. Har du slet ikke lavet noget? Bare stå FK her. Nå, i dag, der skal vi lave det næste. Vise, hvad har du fundet? Og vi er spectator mode. Vi er spectator mode. Hit me up with a rat. Okay, du siger til, når vi kaster fiskestangen. Jeg gør det sådan her. Okay, det gør vi begge to. 3, 2, 1. Kast! Smukt. Det var altså rimelig så god. Min sidder fast nede på bunden. Nej. Hvad skal der ske for det? Sådan. Nej. Nej, det er altså ikke planen. Vi står herover.
Nej, det er ikke planen. Kom nu. Ja. Nå, det er fint. Nu er du bare hvad for at bide. Nej. Nå, hvad kan vi lave mens? Skal jeg synge videre på baby? Ja. Baby. Nej. Man kan slet ikke se noget. Hvad laver du? Jeg kan ikke finde noget fisk, tror jeg. Helle for den første fisk. Hey, nu skal vi bare kugle det. Ja. Klar på en ny achievement. Nej, er du? Nej. Oh, det betyder, at der tror jeg, at der aktiverer en spawner ned på den anden klok. Det kan godt være. Jeg skal ikke være, vide mig sikker på det. Okay, hvad næste achievement, hvad har vi der? Vi har igen cowtipper. Vi skal have den lille baby der voks. Og jeg skal sige, kan man ikke føde dem med noget, men det vil lyde lidt underligt. Jo, altså, jeg tror godt, man kan med weed, så det går hurtigere. Men vi har jo sukker. Ja, men vi har ikke nogen æg. Det er lidt det. Men har vi ikke fundet mere clay eller sådan noget? Jo, vi har vildt meget clay. Men vi har ikke noget dig, det er det. Nej, vi har ingen farver. No, vi er et halvachievement for at kunne tage gul. Er vi? Nej. Jamen, kan vi ikke har vi ikke masser af bone meal, så bare feed den der lille baby. Kan man feed babyen med bone meal? Nej, med weed. Jeg tænkte også. Så, nu må du gerne vokse meget snart. Det kunne være lækkert. Har vi egentlig fået nogle saplings? Bisse. Der ligger en sapling. Hvor? Der! Åh, hvad hvis den er despawnet? Oh my god. Ej, det havde været det værste. Så havde vi ikke noget træ. Jeg har lavet en skam. Har vi mere bone meal? Jeg tror ikke. Nu skal du nu presser du den der. Pizza. Vi har den noget lige her. P-Express. Sådan. Ej, hyggelig. Snupper du det? Jeg har ikke noget. Jeg har ikke nogen økse. Ja, det skal jeg nok. Jeg har lavet flere fakler. Okay. Fantastisk. Ej, sådan lille let. Vi har sådan en hyggelig base her. Det synes jeg også. Det er mega hyggeligt her. Så skal vi sådan der, og så kan vi lige feed dig noget mere. Som det, Fox. Det er bare løgn. Det er hver gang. Skal vi ikke bare bruge alt vores bomil? Jo, altså, vi går alligevel ned og nakker nogle flere skeletons lige om lidt. Ja, det er det, jeg tænker. Mm-hmm. Jeg nakker lige det her dead bushes, så vi kan få nogle sticks. Sådan. Ja. Mega effektiv her i Captain Minecraft. Du bruger dit skjold, Bisse. Nej. Du bare, kom nu. Kom nu. Yay, nu skal vi bare bruge noget mere bone meal. Har vi mere bone meal? Nej. Vi skal have noget weed. Jo, vi har bones. Vi har nogle bones. Okay, we got this. Så der. Okay, breeder den ene, breeder den anden. Og så får din baby. Skal jeg? Ja, jeg synes, du skal ikke svære, Bisse. Prøver vi øksen. Ja. Kom nu, læder. Ja! Guld! Guld, graver. Og der var tre stykker. Vi kan få en ny monument. Kommer du herned, Bisse? Nej, jeg bliver heroppe og venter på rewardet. Det er i orden, det er i orden, der. Okay, jeg glæder mig til at se, hvad der vi får. 1, 2, 3. What? Vi fik katte? Hvad fanden skal vi bruge katte til? Det er godt nok ikke, men jeg laver lige et lille hul til dem. Har vi fået saplings? Hallo? Nope. Ej, det mener de ikke. Den er tricky. Hvad? Oh, jeg fik et. Åh, lækkert. Og de her, de prøver bare alle sammen at flygte. Kan vi ikke fiske, så kan vi tæmme dem? Jo, vi har en enkelt fisk. GG. Du ved godt, hvordan man gør, ikke? Nå jo, så skal man. Hey, jeg har en fisk til. Jeg ved ikke, om den kan bruge cooked, men du får den alligevel. Pisse, der er en fisk. Okay, jeg går væk fra den. Hvordan går det? De gider ikke. Hej med dig.
Vil du være min kat? Kom nu. Min fisekat. Pussy bear. Pussy. Ui, den reagerede. Nej, det var timer, der reagerede. Det var timer. Jeg vil have de ocelots, og det er nu. Og så kommer du i dig. Nå, tusind tak, fordi I har set med. Tusind tak, fordi I har set med på Captain Minecraft. Vi vender snart igen med en ny episode. Husk at like, hvis I kunne lide den. Husk at kommentere, hvis I kunne lide den. Husk at klikke ud af videoen, hvis I kunne lide den. Hej, hej. Adios.